Her er Søren, og her er Sanne. Søren bor i Haderslev og er 39 år, Sanne bor i Assens og er 53. Søren og Sanne ser helt almindelige ud. Det eneste, der som udgangspunkt adskiller dem fra resten af befolkningen, er, at de har en psykiatrisk diagnose. Og det kan ende med at få fatale konsekvenser for dem. For i Danmark er psykisk sygdom lig med markant højere dødelighed. Det betyder, at Søren og Sanne gennemsnitligt vil dø mellem 15 og 20 år tidligere end resten af befolkningen. Ikke kun fordi de er psykisk syge, men i høj grad fordi de ikke får hjælp til deres fysiske sygdomme. Det skal der gøres noget ved. Det er kommunerne, de praktiserende læger og Region Syddanmark helt enige om. Det er derfor, at du lige nu sidder og ser den her film. Fordi du som et af de mennesker, der dagligt arbejder med psykisk syge, også har et medansvar. Og fordi du kan være med til at gøre den lille forskel, som hjælper Søren, Sanne og de andre psykiatriske patienter med at få et længere og forhåbentlig bedre liv. 60% af overdødeligheden blandt borgere med psykisk sygdom kan forklares med fysiske sygdomme. Undersøgelser viser, at 80% af de psykisk syge, ud over deres sindslidelse, har mindst én fysisk sygdom. Og 25% af de sindslidende har hele 4 eller flere fysiske sygdomme, samtidig med deres psykiske lidelser. Det drejer sig især om hjerte-karsygdomme, diabetes, infektioner og luftvejssygdomme. Mange psykisk syge ryger, spiser usundt og får ikke dyrket motion. Mange psykisk syge får også medicin, der har den bivirkning, at vægten stiger. Og de misbruger i højere grad rusmidler. Tilsammen betyder det en markant øget forekomst af livsstilssygdomme hos sindslidende sammenlignet med resten af befolkningen. Til gengæld får mennesker med en psykiatrisk diagnose ikke tilstrækkelig hjælp, når det handler om behandling af sygdommene. Og så er det, at de må vinke farvel til livet mange år før resten af befolkningen. For at nedbringe overdødeligheden hos psykisk syge er Region Syddanmark, de praktiserende læger og de 22 kommuner i regionen derfor gået sammen om at lave en strategi. Den hedder Strategi for forebyggelse og behandling af livsstilssygdomme for mennesker med en sindslidelse i Region Syddanmark. I strategien kan du blandt andet læse om overdødelighed, barrierer for forebyggelse og implementering. Gab, tænker du måske. Men der er god og vigtig viden at hente i strategien, både om tankerne bag den og om fordelingen af nogle af de opgaver, som skal løses. Filmen her er også en del af strategien, for undersøgelser viser, at du og dine kolleger ikke kender til tallene og ikke ved, at der overhovedet findes en strategi. Det er det, vi nu forsøger at rette op på. Det kan være, at du synes, at tingene bliver sat lige lovligt meget på spidsen. Måske bliver du ligefrem provokeret. Men det er faktisk meningen, så du husker, at der er et problem. Og så du sammen med dine kolleger bagefter kan debattere, hvad I kan gøre for at hjælpe med til at komme den store ulighed i sundhed til livs. Søren og Sanne ved heller ikke noget om overdødeligheden. De tænker bare på, hvordan de overhovedet kan få deres liv til at hænge sammen. Psykisk syge tumler ofte med mange forskellige problemer. Derfor har de også brug for hjælp fra mange forskellige sider. Den praktiserende læge, kommunen, psykiatrisygehuset og det somatiske sygehus. Alle parter bag strategien har i fællesskab fået lavet en række såkaldte tracer-undersøgelser. Det betyder, at man er fulgt i patienternes fodspor gennem en række konkrete behandlingsforløb. På den måde finder man ud af, hvad der rent faktisk sker i behandlingssystemet, når patienterne har brug for hjælp. Og det er desværre tit noget andet, end vi går og tror. Undersøgelserne har blandt andet afsløret store problemer med kommunikationen mellem dig og dine kolleger på de andre matrikler. Der er alt for sjældent hul igennem fra den ene aktør til den anden. Det er skidt for patienterne, for så får de ikke den hjælp, de skal have.
For eksempel kan det ske, at alle regner med, at den praktiserende læge samler trådene, og så viser det sig, at den praktiserende læge slet ikke har set patienten i 2 år. Andre gange er det modsat. Så bliver patienter som Søren og Sanne undersøgt og kramscreenet alle steder, altså både i psykiatrisygehuset, hos lægen, i det somatiske sygehus og i socialpsykiatrien. Det bliver de også forvirret af, og det er spild af ressourcer. Søren og Sanne kan ikke selv overskue at være dem, der tager initiativet og sørger for kontakten på tværs mellem dig og dine kolleger i sygehuset, i lægehuset og kommunen. Du kan heller ikke regne med, at de selv tager initiativ til for eksempel at komme til en opfølgende samtale på diabetesambulatoriet, eller at de læser deres indkaldelsesbreve og tager deres telefon. Hallo. De har brug for hjælp til at komme igennem og komme afsted, og det er dig, der kan hjælpe dem. Et andet stort problem er, at Søren og Sanne ofte ikke får den nødvendige hjælp, fordi du og dine kolleger helt overser deres fysiske symptomer. I har kun fokus på de psykiske lidelser, og så undervurderer I behovet for behandling af de fysiske lidelser. Måske fordi I bare ikke ser dem. Eller måske fordi I synes, det er lidt for svært at skulle tage fat på en personlig snak om cigaretter, overvægt og motion. Nu sidder du muligvis som medarbejder i somatikken og tænker, jamen det er jo slet ikke mig. Jeg behandler jo netop de fysiske sygdomme, når Søren og Sanne kommer ind med deres kol eller diabetes. Og ja, det gør du. Men husker du også, at patienter med psykiske lidelser nogle gange kræver noget særligt af dig? Særlig forberedelse, særlig opfølgning, særlig opmærksomhed? Eller følger du, som så mange andre, også bare Søren og Sanne ud til hoveddøren efter endt behandling og krydser fingre for, at de selv klarer resten? Et stort forskningsprojekt har vist, at borgere med psykiske lidelser har motivationen til at ændre livsstil. De har bare endnu sværere ved at få gjort noget ved det og ved at holde fast. Så du kan altså roligt pakke dine fordomme væk og tage snakken med Søren og Sanne, uanset om du er ansat i lægehuset, kommunen, somatikken eller psykiatrisygehuset. Og allerbedst er det selvfølgelig, hvis du selv går foran som et godt eksempel. Konklusionen på tracerforløbene er meget klar. Når det lykkes at hjælpe patienterne med at få styr på deres fysiske sygdomme eller få gjort noget ved livsstilen, så skyldes det langt oftere den enkelte medarbejder, end det skyldes systemet. Det betyder, at din og dine kollegers praksis i hverdagen er utrolig vigtig. Der, hvor patienten bliver mødt af en medarbejder, som gør lidt ekstra og følger ham eller hende til dørs, kan det rent faktisk lykkes at få gjort noget ved uligheden i sundhed. Og det er altså derfor, at du sidder og ser den her film. Fordi du også har et medansvar, og fordi du med dit arbejde og din faglighed kan være med til at gøre den ekstra lille forskel, som hjælper patienten på rette vej. Det handler om at være lige sund. Hvad med dig? Er du ligeglad? Nej, selvfølgelig er du ikke det. Derfor gå ind på hjemmesiden ligesund.dk. Her er der links og en masse værktøjer, der kan hjælpe dig og dine kolleger. Og tag så snakken derude, både i jeres egen afdeling og på tværs. For det er sammen med hinanden og med borgeren, I tager hånd om det gode patientforløb. Og det vil gøre en forskel, både for Søren og for Sanne.